Hej, jeg hedder Dorte. Jeg har lavet den her lille video for lige sådan at give dig et visuelt indblik i, hvem jeg er, kort præsenteret. Det er altid svært at præsentere sig selv på kort tid, men nu prøver jeg. Jeg er 47 år gammel. Jeg er mor til ham, I kan se her i baggrunden. Han hedder Anton, og han er lidt ældre nu, end da billedet blev taget. Han er 8 år. Jeg bor i et lille gult hus, lidt uden for Tølløse, sammen med min mand og min søn og vores hund Oda. Jeg har i mange år været grafisk designer, og de sidste 6 år har jeg været selvstændig, og egentlig været glad for det. Men nu kalder verden udenfor, og jeg kan mærke, at jeg skal noget helt andet. Jeg har i den tid, jeg har været selvstændig, arbejdet ret meget med relationsdannelser. Jeg har arbejdet både i erhvervsnetværk og på kontorhoteller osv. Og det har jeg været rigtig glad for. Jeg vil gerne fortsætte det, som jeg nyder meget omkring relationsdannelse og samarbejde med andre mennesker. Men det skal gøres uden salg for øje, fordi det er ikke der, jeg har mine styrker, og det er slet ikke det, som jeg synes er det fede. Det skal være på en anden måde. Derfor så søger jeg lige nu ud i verden, og derfor er du også endt her på min lille video, fordi at jeg søger jobs andre steder. Jeg står til rådighed for en samtale, også en uforpligtende samtale, hvor du kan spørge lidt ind til, hvem jeg er, og vi kan tage en snak. Så kontakt mig. Det sker der aldrig noget ved, og lad os se, om vi kan finde ud af noget sammen. Hej.